Hvis du skal have flyttet et element, så er det ret nemt. Jeg hedder Jeanette, og i denne her korte video vil jeg vise dig, hvordan du gør. Vi skal ind. Det kan være, at vi har fundet ud af, at vi skal have flyttet et par elementer på vores faktura. Så nu går vi lige ind i skabelonsamlingen og ind i fakturen. Og det kan være, at vi for eksempel har fundet ud af, at vi skal flytte det her, så i stedet for at klikke os helt ind på det, så kan vi bare klikke os ind her, sætter hak her, og så trykker vi andre muligheder og flyt valgte. Så får vi sådan en lille boks op her, hvor der står, at om jeg vil flytte det her ene element, og så kan jeg altså flytte det et antal millimeter, vandret og lodret. Og jeg vil gerne have flyttet det vandret, så jeg sætter 10 her, og så kan jeg bare nøjes med at trykke flyt. Og så kan I se, så hoppede den altså herhen. Vi kan lige prøve at gøre det igen, så det er måske lidt tydeligere. Siger flyt andre muligheder, flyt valgte, og så får vi denne her. Så lad os prøve at gøre det lodret, og så siger vi flyt. Og så kan I altså se, at denne her den er blevet flyttet. Det var flyt valgte. Ret nemt, ikke? Hvis du vil vide mere om det her eller lignende, så kig her på vores hjælp. Så kommer vi ud i Ecopedia, og der ligger masser af artikler og videoer, som kan hjælpe dig.